Hej, Vigga. Nu vil Martin og jeg synge sangen Bedste Pirat, og du må vildt gerne være med. Og så skal vi ud og gå. Da jeg var lille, gik jeg med min bedste far på skattejagt. For bedste far, han var en rigtig og en rigtig rar pirat. Han gav et skattekort til mig og sagde til mig, at følger du den rette vej, så finder du min allerstørste skat. 1, 2, 3, 4 skridt til siden. 1, 2, 3, 4 skridt tilbage igen. 1, 2, 3, 4 skridt til siden. Tilbage, min ven. Vi ses, Jesper.